Yes, så er jeg tilbage. Der er rigtig sommer nu, så det var 83 kroner. Lad os lige få min rygsæk igen. Men der var også en pizza med hjem. I den der gode Dr. Øker. Med salami, jeg godt kan lide. Lad os lige smide den i fulgen med det samme. Og lige en bacon chips. Ej, sådan en god en der. Lad os lige smide den i fryseren lige hurtigt. Så det koster så 28 kroner nu. Og på tilbud altså. Nå, så kan vi lige godt tømme tasken og to. Men så må jeg komme i Lidl om et par dage og hente 5 cola. Så må gemme det der slik. Lad os lige få noget tøj ind. Så det var lige 83 mere. Ned på min kasse lidt. Men jeg skal også igennem det her juli. Jeg skal igennem måneden her. Det er ikke noget, jeg synes, det er rart at sidde alene. Hele måneden i en varm lejlighed. Så ikke det er så rart at stå. Men jeg ser bare lige tiden an nu. Jeg ser lige tiden an de næste par måneder. For at betale min regning og så. Så vi ser, hvad der sker med det hele, med min, med mig og mit, hvor jeg skal bo og så. Så det er så bare ærgerligt, jeg ikke har en ordentlig gamercomputer. Så med det der Farming Simulator kan du i hvert fald lige køre. Stadigvæk Farming Simulator 19. Så det var så 83 kroner. Lad os smide det køleskabet med det samme. Jo. Så må lige komme afsted til Lidl for morgen og så hente 5 cola. Så vi laver en skål chip som lidt. Lad os lige gemme de der. Jeg fandt lige en enkelt en. Jeg ved ikke om jeg får klikken til 12 kroner. Så de der klikmix til 12 kroner, så er de endda lidt større. De er så 120 kroner.